Vi står her med Cecilia Damuni fra GF2. Vi vil interviewe hende nu. Hvorfor har du valgt det her valgfag? Det var fordi det lød spændende. Hvad synes du om temadagen? Jeg synes det er fedt, at vi har en anderledes dag. Okay. Hvad er formålet med at lave det her banner? Ja, det ved jeg jo ikke. Hvad er du i gang med at lave? Vi er i gang med at lave et banner, som vi skal pynte lidt. Hvad skal der være på det banner? Der skal stå Brønderslev Gymnasium på, og så årstallene. Og så har de forskellige ting, de skal male rundt i grupperne. Og så skal... Hvad synes du om eleverne? Jeg synes, de går på den med stor fedt, og jeg synes, det er godt. Det er dejligt. Det er fedt. Det er simpelthen Christian, og jeg har valgt bæredygtig mad, eller grøn mad. Så vi prøver at finde nogle bæredygtige alternativer til klassiske kødopskrifter. Herover har vi noget vietnamesiske forårsruller, som virkelig bliver gode, hvor vi har erstattet kyllingen, som klassisk er i, med sådan et vegetarisk eller vegansk produkt, der hedder pipfri. Og herover der laves, i stedet for chicken masala, så laves chana masala. Og så er det altså ikke Meyers kogebog, vi har den fra, men vi hører John Mayer her i baggrunden på højtalerne. Så der er god stemning, god hygge, og det bliver skide godt det her. Hvorfor er du lært til dette valgfag? Det er fordi, jeg synes det her med bæredygtighed og grøn mad, det er virkelig interessant, og det er en vej, som vi på et eller andet tidspunkt er nødt til at gå, fordi en stor del af den her udledning af CO2 og drivhusgasser kommer altså fra dyreproduktion og landbrug. Yes. Hvad er din holdning til temadagen? Jeg synes, det er en skidegod idé. Det er rigtig hyggeligt at være sammen med elever på en anden måde. Og være sammen om noget, der ligesom ikke er den normale undervisning. Så det er fedt. Vi går hernede foran musik. Vi kan allerede høre, de spiller. Og det lyder rigtig godt. Lad os tage et kig på det her. Hvem står vi med her, og hvad valg? Jeg står med Oscar Warnke, som går i 2D, og jeg har musikvalgfaget. Jeg valgte det valgfag, fordi jeg elsker at spille musik, og jeg spiller klaver og guitar, så derfor har jeg valgt det. Hvad er din holdning til temadagen? Jamen, det er egentlig meget hyggeligt, at folk får lov til at lave det, de har lyst til at lave, og alle laver noget sammen fra forskellige klasser. Så ja. Har de smøgtefonen? Vi kan bare lave os.